Jeg tænker, der er ved at være tid til lidt forandring. Så alt det her, det skal herover. Og så de kurvestole, jeg havde, der stod her, så skal de herover. Som plejer at gøre hver år efter år, så skifter det bare lige. Så er der lidt forandring i det samme. Og nu er vi færdige her med at gøre forårsren, så skal vi have handlet ind. Så bliver vi nødt til at sejle over på den anden side. Jo, jeg kan også gå op til Mor Brugs, men jeg tror, der er en, der synes, at det er okay, at vi kommer ud på fjorden og får lidt luft. Se om vi kan nå det. Klokken den er 12:15. Jeg ved ikke, hvor langt det er, og hvor lang tid det vil tage. Men måske kommer vi til at sejle lidt i noget mørke. Men i hvert fald, vi tager det over og handler ind. Skal vi da over og handle ind? Skal du med over at sejle? Kunne du tænke dig det? Det var så godt. I ain't never felt a kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stay a little more. I can't look away from those brown eyes. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We can take our time and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. Darling, tell me all about the dreams you had last night. Så er vi afsted. Det er ikke så længe at se. Det er faktisk for tåge til at vise, hvor langt vi skal. Men sådan med øjemål, hvilket ikke er særlig nemt. Så er der måske 5-6 kilometer derovre. Men vi sejler bare løs i togen. Vi skal blot handle ind, og så skal vi afsted igen. Vi kommer nu nok til at sejle lidt i mørke. Klokken er 12:36. 12. 1, 2, 3, 4. Jeg vil gætte på, vi er hjemme mellem 16:30 og 17. Jeg skal også have handletiden regnet ind. 17. Sene 17. Skyder håber vi på. En ulempe, og det kan jeg allerede mærke. Jeg skal så lidt vind til, fordi den her den er så let. Jeg vejer kun 19 kilo. Men det kan godt være, det lyder af noget, når man tænker 19 kilo mælk. Men det her det er et stort vindfang. Så jeg kan godt mærke, at vinden den... Der er ingen vægt ude i stævnen, vi plejer at have, når
når den er pakket til tur. Og jeg har faktisk puttet Tika et led, et hak, en ekstra tand ud. Men det er ikke nok, kan jeg mærke. Men ja, jeg skal bare afsted. Det er dejligt. Når vinden er, som den er, så er det en fornøjelse. Jeg har kun et par lidt tynde bukser på. Men det er egentlig for ikke at komme til at sidde overophedet. For jeg kan godt mærke, at jeg får varmen allerede. Heldigvis har jeg masser af overtøj på. Det kan jeg jo dele lidt op, hvis det skulle være. Men når der er så tåget, så er det sgu nok også vigtigt at være opmærksom på de store skibe. For i forhold til dem, der er vi små, lille, bitte. Så har vi sejlet i en times tid. Ja, selvfølgelig skulle jeg sejle over på modsat side af fjorden. Og vinden den kommer fra, ja, der hvor jeg sætter den i. Så jeg kommer jo til at kæmpe lidt om, at jeg ikke skal flyde ind til kanten. Men jeg anser ikke, at som da jeg stak afsted, så var der jo helt smuld vand. Også kaldet ingen bølger. Men det blæser jo lidt op. Så vi har lige kæmpet en times tid for ikke at sejle ind til kanten. Nu er jeg sejlet over på modsat side igen, hvor jeg startede, hvor jeg måske skulle have forholdt mig. Men ja, sådan er det. Nogle gange er tingene ikke så logisk. Hvor der også skal blandes lidt fornuft ind i det. Apropos logik og fornuft. Det er en spændende dør at træde ind af. Man kan faktisk hente en masse inspiration fra den græske antik. Og så begynder Platon og Sokrates jo at blande sig. Der har sikkert også været andre. Men hvis jeg skal gøre gavn og drage nytte af filosofien fra dengang til det liv, jeg lever, som en måde at være i verden på, som en måde at gå igennem livet på, ja, så vil jeg jo antage, at logikken den er spekulativ. Hvad betyder det, når logikken den er spekulativ? Det er fordi, at logikken vil rigtig gerne lede efter en kendskærning til en sandhed, som ofte er ubevidst. Hvad betyder det? Jamen, hvis vi tager et eksempel, og det er ikke en sandhed, det er et eksempel. Der kan være så mange eksempler, man kan se meningen med. Så vær tålmodig med min sammenligning. Hvis nu man tager en journalist, som i nogle fragmenter kan være trænet i at lede efter logikker. Logikker, som jeg nævnte, den er jo spekulativt. Så et eksempel, det kunne være, en journalist stiller Anders Fogh et spørgsmål. Anders Fogh, han vælger ikke at svare på det. Og journalisten udtaler sig. Anders Fogh, du vender jo den danske befolkning ryggen, når du ikke svarer på mit spørgsmål. Det er jo en spændende sammenligning. Også kalder årsag effekt i min branche. Så betyder det, fordi han ikke svarer på et spørgsmål, så vender han den danske befolkning ryggen. Ja, det gør det for journalisten. Fordi det er en kendsgerning til en sandhed. Så inden journalisten stiller spørgsmålet, så har journalisten måske valgt den sandhed. Så det at stille spørgsmålet derefter. Jeg vidste det, der kan du bare se. Altså en kendsgerning. Det er jo i og for sig okay. Men logikken, den har en fjende. Men det kan blive til en ven, hvis menneske med begge antagelser eller anskuelser af logik og fornuft danner sig et kollegaskab. Fornuften, den leder efter sandsynligheder og muligheder. Det betyder, kan der være en mulighed for, at Anders Fogh 1. enten han ikke kunne svare på det, 2. har en overvejelse over, hvad konsekvensen er at svare på det. Er det en sandsynlighed, at det kan være mulighed? Ja, det er det faktisk. Men det er ikke særlig nemt for logikken. Fordi den vil gerne finde nogle kendsgerninger til en sandhed. Ja, det kan godt blive brugt i mange sammenhæng i dag. Fornuften har bare en mulighed for at se
tingene fra nogle andre sandsynligheder. Det gør, at den er mere fleksibel og stærk. Der kan ligge en uretfærdighedssans bag logikken. Fordi hvis den ikke får, hvad den peger på, så kan den smide sig i fedt og BR's bakke alt ned i hylderen, for at få den opmærksomhed, der måske ligger bag den sandhed, som logikken gerne leder efter en kendsgerning til. Men logikken kan altså også være vigtig. Den kan være vigtig i den sammenhæng, hvor retssystemet for eksempel. Hvis et menneske overtræder barnets tarv, så skal der helst ikke være nogle sandsynligheder og muligheder for at retfærdiggøre den færd. Der skal der altså bare være en logik, der siger, at det er årsagen, og her er effekten. Man kan sige, at når man færdes i trafikken, så er det også rart at drage logikken til fornuft. Men det er, at hvis jeg drejer, mens der er rødt, så er der en sandhed, der nemt kan blive mødt med, at man kan miste sin eksistensberettigelse, altså at køre galt. Så logikken, den har altså også sin berettigelse. Men som mennesker, når vi lever, så kan det være, at vi nemt kommer ind i konflikt mellem de to, hvilket begge to i bund og grund er ens bedste ven, hvis man vælger at se det som. Hvis jeg sidder i en bil sammen med en partner eller et andet menneske, det nemmest er nok at bruge eksemplet med en partner. Så hvis jeg har oplevet, at der er min sidste partner eller en anden partner eller to gange, og det bliver endnu værre så, efter har været tavs i en bil, har fortalt mig, at jeg ophører det her forhold. Jeg kan ikke mere. Altså hvis det andet menneske nævner det. Så ligger der en lille spire af logik ind i mig. Så når jeg så får det nye forhold, og vi kører en tur, og lige pludselig bliver den det, hende. Hvad ellers man kan sige i dag, men lad nu det ligge. Bliver tavs. Så kan jeg begynde at udspille en adfærd, der allerede er begyndt at handle på, at nu bliver jeg snart valgt fra. Det kan være, at det andet menneske slet ikke har noget med det at gøre. Men logikken, den leder efter en kendsgerning for at bevare en sandhed. Så man kan måske i værste fald udspille en adfærd, der er med til at fremme, at man bliver valgt fra. Fordi hvis jeg vælger, så kan det også gå lige meget. Jeg kan jo sidde i mine egne tanker og kigge ud af vinduet. Kan vide, hvad hun mener, men når hun er tavs, har jeg sagt noget forkert? Nå, det skal jeg i hvert fald ikke ligge under for. Så jeg kan begynde at have en masse logiske samtaler inde i mig. Og jeg kan jo så vælge, hvis jeg skal gøre brug af den antikke filosofi, og prøve at lave en anden mulighed. Og det er jo en sandsynlighed at italesætte, hvad der foregår ud fra tidligere erfaringer. Nå, Mona, kan vi jo kalde hende. Du er lidt tavs. Er der noget, jeg skal være opmærksom på? Så kan det være, at Mona vælger at sige. Og det er der, hvor logikken måske i bund og grund får hvile, eller har let efter længe. Det er i bund og grund ro. Det er, at Mona, hun siger, jamen, lige nu, der er der en god grund til, at jeg er tavs. Jeg er så glad. Og jeg tjekker, hun har bare lige vendt sig i den anden ende af kanonen. Ikke anden ende, men anden side. Jeg er rolig, og jeg er stille, fordi jeg nyder det her øjeblik. Og faktisk første gang i mit liv har jeg egentlig følt, at jeg egentlig ikke behøver at sige noget. Og at jeg egentlig er glad. Og at det her øjeblik, det er fuldstændig uadskilleligt for så mange andre øjeblik. Kan jeg jo tænke, nå, jeg troede du, egentlig mig, sad og spekulerede på at træde ud af det, vi har sammen. Hvis vi parkerer den historie og begynder at tænke på, hvornår kan jeg træde i logikken, hvornår kan jeg træde i fornuften, eller blander de sig sammen? Hvor mange gange tanke læser vi ikke for et andet menneske? Fordi vi gerne vil lede efter den sandhed, som vi egentlig i bund og grund er fanget af. Ønsket om at passe de ydre omstændigheder ind i ens egen model af verden, er kendsgerninger.
Så det kunne jo være, at Anders Fogh, han havde en helt anden agenda, da han valgte ikke at svare. Det betyder langt fra, at han vender den danske befolkning ryggen. Men i journalisten, så er det et lighedstegn. Det kan være en farlig måde at bruge sin logik på. Ja, det var blot en tanke fra søen. Nu er vi snart ved at være fremme. Jeg kan se færgen i eneste hals overgang. Hvad er klokken? 22. Det kommer til at tage halvanden time at sejle. 2-3, så er vi færdige med at handle. 4-5. Det er ikke helt ved siden af. 5-5. Jeg kommer til at skal padle mod bølgerne. Men, og en af grunden til, at jeg valgte at stikke til søs, det var, at jeg kunne se, at på et tidspunkt, der kom man ned til 1-2 sekundmeter. Og det er nærmest lige med, at det er et dansegulv. Men man kan blive så slem overrasket, hvis man holder fast i logikken. Kan der være andre sandsynligheder? Ja, det kan det. Ej, de dumme meteorologer, de havde ellers sagt, at... Så kan jeg jo blive offer for min egen logik. At det burde, det skulle, eller de forkert, eller det skal, eller det ikke. Ja, sådan kan man leve et liv, hvis det er det, man vælger. Det er ikke sikkert, man vælger det bevidst. Men kendsgerning til, at nogen har uret, kan jo være et udtryk for ønsket om et underskud om at have haft ret, eller haft muligheden for at få ret i sit liv. Det er jo en logisk tanke, men der er heldigvis andre sandsynligheder og muligheder. Og det er dejligt at have de to og kan vekselvirke imellem, for derved at tilbageerobre retten til, at jeg kan rent faktisk tage fejl. Og måske i bund og grund, hvis jeg skulle vide, hvordan det andet menneske tænker og føler, så er muligheden for, at jeg tager fejl meget større tider til anden, end at vinde i lotto. For jeg skulle være et andet menneske for at kunne vide, hvad der foregår i det andet menneske. Og hvis jeg tænker på, hvad der foregår i et andet menneske, og prøver at gætte og regne det ud, så er spørgsmålet, om det er sådan, jeg vil tænke, og regne ud, hvis jeg var det andet menneske. Så spørgsmålet er, om det er det andet menneske, man prøver at regne ud, eller det rent faktisk er sig selv over for sig selv. Men man egentlig blot tager et andet menneske til gissel, og laver misforstået empati, for egentlig at finde ud af, hvordan jeg selv skal positionere mig over for mig selv, sammen med et andet menneske. Og skal det jo ikke blive Bambi på glat is. Men sådan kan livet jo også føles nogle gange. Måske er det der, hvor man forstår stampe allermest. Det er at prøve at være Bambi. Og ikke ønske om at være stampe. Stampe står stærkt. Stampe er selvsikker. Stampe er klog. Men det er Bambi, der erhverver sig erfaring og oplevelsen. Måske er det trygt i virkeligheden, frem for at være den, der fortæller, hvad andre bør gøre og skal gøre, men at den, der selv har oplevet, har ikke brug for at fortælle, hvad andre bør gøre og andre skal gøre. Fordi visdommen, den er lært, derfor er der ro på klogskaben. Som måske ikke har brug for at larme så meget igennem logikken. Nu kommer der et stort skib. Skal jeg lige flytte min fod. Sover. Den er lige ud. Stævnen lige ud. Nu kommer det store skib. Vi skal derover og handle. Men vi bliver nødt til at sejle lidt ind. For at sejle direkte på de bølger. For de kommer til at gå siden på. Så ruller vi rundt. Det har vi egentlig ikke tænkt os, når vi egentlig bare skal handle ind til et aftensmad. Jeg kan mærke, at vinden lægger sig, hvilket betyder, at det kan blive en rolig sejlads hjemme. Der kan være en lille fodnote til logikken. Jeg
den sandhed, logikken nogle gange kan være drevet af. Det kan være en bølge af en uretfærdighedssans, der er dannet på et meget, meget tidligt tidspunkt i livet. Og den der følelse, ikke en tanke, men en følelse af at få udlignet den uretfærdighedssans, der har presset og presset og presset. Den følelse, den kan have mere fordreven magt end forståelsen, eller fornuften kan have med at gøre. Og det kan blive en plage, det kan blive en smerte, som egentlig blot er en uheldig bølge at surfe på. Fordi i bund og grund er ønsket om at få udlignet den uretfærdighedssans, men det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre. Den kan være med til at forstærke sig. Jeg vidste det. Jeg vidste det. Den energetiske følelse, der er i det, den kan være selvforstærkende. Det betyder ikke, at den ophører, tværtimod. Den gestalter sig bare i at blive endnu stærkere. Hvis ikke man arbejder professionelt med det, eller... Ja, hvad ved jeg? Det er nemt at fornemme, synes jeg, at være i selskab med et menneske. Det her, det er ikke for at holde nogen ude. Det her, det er blot en adfærd, som jeg synes, det er rart at være opmærksom på. Et menneske, der rider på uretfærdighedssansen, kan måske synes, at budskabet til et andet menneske, det er mere vigtigt end empatien for et andet menneske. Og det tror jeg nok, jeg har været inde på før. Men hvis et menneske er ramt af uretfærdighedssansens bølge, hvilket at nu skal jeg lede efter en kendsgerning, der passer til sandheden. Det menneske vil være i stand til at gøre brug af det, man måske kalder at missionere. Missionere, det er at skal overtale et andet menneske. Det er at finde en soldat, der bekræfter en i den her uretfærdighedssats. Det er stærkt energetisk. Og en måde, sådan et menneske kan gøre det på, det er, at det vil måske sige... Du må da kunne forstå. Du burde da vide. Jamen, du må da kunne se. Når et menneske anvender den retorik, så begynder det at være forældre. Og når det menneske prøver at være forældre, altså at være bedrevidende, så vækker det barnet hos et andet menneske. Og så er det ikke en voksen til voksen kommunikation længere. Så begynder det andet menneske, der er modtager, føle, at det er en uinteressant situation. Fordi empatien, den bliver tilsidesat. Skulle man prøve at se, hvad ville der ske, hvis et menneske var lidt i en form for opmærksomhed på, og ikke at gå i det at missionere, så tror jeg, man skal starte med at synes, at det andet menneske, empatien for et andet menneske, bør og skal altid være vigtigere end budskabet, man prøver at fortælle det andet menneske. Fordi så tror jeg, man er bedre rustet til at inspirere et andet menneske. At man synes, det andet menneske er mere vigtigt end budskabet, så giver det heller ikke mening at sige, du må jo kunne forstå, du burde jo vide, du kan jo se. Så vil det føle sig mere mødekommende, og det er en voksen-til-voksen kommunikation. Det er bare en fodnote. Og vi har hilst på færgemanden, så han ved, vi er her. Følelsen er at være ønsket. Det er livets grundsten til. Det er derfor, du har det så godt. Det er derfor, jeg har det så godt. I dit selskab. Fuck, ja. Bum, bum. Så nåede vi frem, Tika. Hva? Det er noget, vi skal frem. Så skal vi hilse. Kvickly ligger lige her ned til havnen. Det er så nemt at handle ind. Aldrig har vi kastet så meget energi og indsats på en fucking rulle toiletpapir og en liter mælk. Men det giver mening, fordi det betyder, at den liter mælk og det toiletpapir får højere værdi. Og man begynder at værdsætte det, man måske tider til anden
tager for givet. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Kom så. Kom så. Far hjælper dig. Bliv. I never felt the kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I say a little more. Så meget væk du i stævnen som overhovedet muligt. And if we settle down, we don't have to settle down. Hvor kæft, det er nemt at stjære på ved sådan en mole her. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We can take our... Fat lige sådan en Brewdog, Hazy Jane, New England, IPA. Grunden til at valgte den, den er jo grøn. Den grønne plet, den kan vi nyde på vej over. Så, nu er det bare afsted igen. 2 timer herover og 2 timer tilbage. 4 timer for at handle ind. Det giver sgu da mening. Woohoo! Okay. Ah, svanen ligger derovre. Jeg troede, den var sunket ned. Det gør den på et tidspunkt. Og jeg har da fået vores sag for. Med vinden og strømmen direkte ind i stævnen. Det er ikke så galt, når det er inde i stævnen. Det var værre, hvis det var fra siden af. Så har den... der er ikke noget værre. Men det går. Men det er stille og roligt. Kampen om klokken 17. Så skal jeg jo, fordi vinden den ligger så drastisk. Men det skal jo ikke holdes for, at den grønne plet størkner. Politik. Det dufter af sodavand. Og lige før vi bummer. Ah, den smager egentlig godt. Ja. Der er så mange forskellige øl, man kan få. Jeg er fra den generation, hvor der var Carlsberg og Tuborg. Det skal jeg godt nok lov for, at globaliseringen har budt ind med, at der også er andre på markedet. Det er jo kun med at tilbehage de forskellige smagsdommer i munden på de forskellige væsener, der hedder mennesker. Det er sgu da fedt nok. Godt mærke, at jeg har kontaktlinser på. Jeg kan ikke se ret langt. Det er ikke fordi, jeg skal bruge justeringen her. Så har jeg taget dem af, fordi jeg kan virkelig se langt. Jeg kan også mærke, at de tørrer her. Men det er fint. Jeg lærer at bruge dem. Dag efter dag. Nogle gange så skal jeg lige minde mig på, at smide nu de læsebriller, og så få de kontaktlinser på at begynde. Og træne den muskel, der hedder, at de skal i hver morgen. Nogle gange så har jeg haft det sådan, nu er klokken over middag, nu kan jeg ikke betale sig. Hey, om så de kan betale sig i et kvarter, så tager den på. Bare for at træne musklen. Kæft, det er dejligt det her. Snotten lige nøjagtigt op mod vinden. Skål! Tak fordi du ser med. Nogle af dem, der har set med i en del år, kan måske opleve, at der er et eller andet, der er ude af form. Det er fordi, at... den kunne jeg lige godt tabe. Og ikke opdage det. Det er fordi, at det ikke er alle film, hvor jeg egentlig sidder og snitter. Eller laver bål. Eller laver mad over bål. For at jeg også holder mig i gang. Så gør det heller ikke noget, at der kommer noget andet indhold. Og jeg ved godt, at... Restaurant Den Blå Lagune har fået sin plads på de sidste.
Men jeg synes, hvis den grønne plet skal være inspirerende, så må den også være lidt alsidig. Jeg bliver i hvert fald motiveret, når der kommer lidt alsidighed ind. Da jeg sejlede herude, der tænkte jeg, hvad er det egentlig, der driver den grønne plet? Det er der sgu mange ting, der gør. Men det, jeg kom tæt på, det er, at det handler ikke om at producere. Det handler om noget, jeg synes, der er rigtig spændende at lave. Så gør jeg ikke noget, der lige er et lille spring imellem. For jeg kunne jo godt gå ud og snitte og lave bål hver gang. Men mit liv er også lidt anderledes end kun det. Og jeg kan rigtig godt lide at blive bedre til både at filme. Filme er ikke bare at tænde på den røde knap, så optager den. Åh, shit, mand. Der er storylines, der er lyssætning, der er... Åh, Tika, nu ændrer du dig. Nu ændrer du position igen. Her går vi nemlig ud, muser mand. Tika, for satan. Ja, bare put dig. Bliv putten. Det var godt. Ej. Jeg kan godt lide at øve mig i at lave forskellige film også. Det betyder jo ikke, at der ikke er plads til noget bålhygge. Fordi det sidder bestemt som et stærk anker. Fordi det var udgangspunktet i tidernes morgen. Men hvis den grønne plet skal være alsidig, så skal jeg også være alsidig. Og så kan der godt komme lidt julepynt med ind i det. Lidt julemand. Lidt rengøring på verandaen, fordi det er en del af det hele. Det er ikke blot en scene, der er der hver gang, og sådan er mit liv. Det har delt med mange aspekter. Så hvis jeg skal gense, eller ikke gense, men hvis jeg skal spejle mig i det, jeg laver, så bliver jeg også næsten nødt til at spejle mig i min alsidighed. Det betyder, at der er faktisk mange flere muligheder, mange flere planer fremadrettet, når det bliver lidt alsidigt. Det kan da godt være, at vi skal på at skrue et krydstogtskib 14 dage, jorden rundt, med alt betalt. Nej, det bliver ikke. Det bliver ikke. Jeg kan da godt se, det må da nok være hyggeligt, altså. Jo. Nej, det er ikke lige. 2023 har været et. Ja, jeg skulle nødt til at erkende det. Et forfærdeligt år på mange områder. Men det gør jo blot, at udgangspunktet til 2024, som lige er skudt i gang, jamen, det er nok blevet en styrke endnu mere i, hvad det er, der er vigtigt. Og den grønne plet er vigtig. Jo længere jeg kommer væk fra den grønne plet, desto mere savner jeg den. Og det er jo godt. Savn binder. Men jeg ved, det bliver et godt år. Jeg ved, det bliver et fedt år. Skulle der lige, fordi jeg bliver løbet om kul af sidespejlet på en UFO. Jeg ved jo aldrig i disse dage, disse tider, alt kan jo ske. Men jeg har tillid til livet, til mig i livet. Hvis jeg ikke har tillid til mig i livet, så er det livet, der skal sørge for, at jeg er lykkelig, og jeg har det godt. Og der tænker jeg, der vil min logik satanede med tage fejl. Det er mit ansvar. Og det er jeg glad for. Det holder mig i live. I forhold til, hvad det er, der er vigtigt at være opmærksom på. Jeg kan være opmærksom på så mange ting. Men jeg kan godt lide en storisk tilgang. Storisk tilgang fortalt i det ekstremt kort.
Det er at forvalte det, der er inden for din kontrolsfære, Funke. Og give slip på noget af så meget andet. En rigtig god bog, der hedder Det hele handler ikke om dig. Den beskriver meget mere om det her den historisk tilgang. Ja, igen kan man dykke helt ned i den græske antik. Finde ud af, hvad stoismen det er. Man kan faktisk sige, at Sokrates, han måtte lade sit liv. Eller, ja, det måtte han. Fordi han havde en stoisk tilgang. Der er ingen sandhed. Men der er bare andre aspekter og perspektiver i livet. Og at det er okay at holde samtalen i gang. Vi laver nogle gange noget på uddannelsen, som jeg synes, der er rigtig vigtigt. Det er, at når de studerende har en aften, så lave en sokratisk stund med den. Og så lave rammen, at man må kun tale om det, man har erfaring med. Og ikke tale om det, man har hørt, det, man har set, det, man har af udefrakommende information, eller lært, eller andre har sagt til en. Blot udelukke, hvad det er, man har erfaring med. Der er nærmest ingen, der sådan lige i starten tør overhovedet at sige noget. Fordi den skal lige ind og reflektere og vende. Er det nu noget, jeg har erfaring med, eller er det noget, jeg har hørt? Hvad siger du til, vi kommer tæt på sådan en bøje der, hva'? Tror du, du bliver overrasket? Hopper du i vandet? Jeg tænker, hun er nysgerrig og meget opmærksom. De kan lige nuse det ind. Jo. 17.02, der landede vi der, hvor vi skulle op. Så det passede lige med klokken 17. Det var sgu godt ramt.